Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Det skal handle om denne weekends NFL-kampe, og vi har kigget på en af dem mellem Denver Broncos og Chicago Bears. Denver Broncos, Jesper, de vandt deres første 7 kampe i ligaen. Nu er de så tabt 2 i træk og skal så forsøge at rejse sig mod Chicago Bears. Spørgsmålet er så, om det så lykkes for dem her søndag. Det var uhyggeligt at se Denver Broncos i søndags. Det var uhyggeligt at se Peyton Manning spille så ringe, som han gjorde. Altså Peyton Manning har jo været, ja, hvis ikke kongen af NFL, så i hvert fald en af kongerne af NFL i mange, mange år, og vil gå ned i historien som en af de største quarterbacks, der nogensinde har spillet i NFL. Og se ham ramme sin receiver 5 ud af 20 kast. Det var lige før han ramte flere modstandere, end han ramte sin egen spiller, fordi han kastede altså 4 interceptions. Han har aldrig spillet en så ringe kamp, som han gjorde i søndags. Han har aldrig kastet 0 touchdowns, samtidig med at han kastede 4 interceptions i sin karriere. Han har aldrig haft en kamp før i søndags, hvor han havde en passer rating på 0,0. 0,0. Det er helt uhyggeligt. Så kommer det frem, at Peyton Manning er skadet. Har en fodskade, har en skade ved ribbenene. Men altså, hvorfor så spille ham? Hvorfor sætte ham derud? Og de må have set, hvor upræcis, hvor dårligt han har spillet. Jeg er bange for, at det kan være noget af det sidste, vi har set Peyton Manning spille, fordi hvis han ikke spiller bedre, end han gjorde i søndags, så kommer han ikke ind igen. Nu skal de så spille en ung quarterback, der hedder Brock Osweiler. Og undskyld mig, men altså, det lyder mere som en hundenavn, end det lyder som et quarterback-navn i NFL. Og det mest flatterende, vi kan sige om ham, hvad er det, det er, at han er 2,3 meter og har en raketarm. Spørgsmålet er, om han kan minimere sine fejl. Altså, fordi man kan sige, at Peyton Manning, han kostede dem sejren i søndags, og har været ved at koste dem sejren i mange kampe i år. Men Denvers forrygende forsvar har været i stand til at holde dem inde i kampene. Så kan Brock Osweiler minimere sine fejl og lave et minimum af gode spil, så har Denver Broncos en chance i den her kamp. Problemet er bare, at de kommer op mod et brandvarmt Chicago-hold på søndag. Og med det i mente, Jesper, hvad vil du så foreslå, at vi spiller på, når Chicago Bears møder Denver Broncos? Chicago er et forventet hold, synes jeg. Altså, de har vundet 4 af de seneste 6 kampe, og startede sæsonen ud virkelig skidt. Så virkelig skidt ud, taber de første 3 kampe, og er faktisk i gang med at sælge ud af holdet. Altså, deres forsvarsspiller Jared Allen begynder lige pludselig at trade væk til Carolina. Man tænker sådan lidt, okay, det var godt meget hurtigt at afslutte den her sæson. Og så lige pludselig, så vender det. Deres quarterback, Jay Cutler, er begyndt at... Han spiller helt forrygende på det seneste. Det hjælper selvfølgelig også, at han har fået sit yndlingsmål, Alshon Jeffrey, tilbage fra skade. De to finder hinanden rigtig tit, og det er bare et giftigt hold at møde lige nu, fordi de har så meget tur i den. Denver har tabt deres seneste 2 kampe. Hvad er de på udebane med Brock Osweiler? Jeg synes faktisk, den er rigtig svær. Chicago giver 1,82 på hjemmebane. Denver giver 2,02 som udebanehold. Ja, begge odds er gode. Problemet er, at vi ved ikke helt, hvor vi har den her Osweiler-type. Kan han køre den hjem for Denver, eller falder han fuldstændig igennem, og Chicago redder videre på den her bølge? Jeg er faktisk sådan lidt spillet 50-50-agtigt med det. Hvis jeg skal gå med en mavefornemmelse, så går jeg altid med det varme hold, og det vil sige, så går jeg med Chicago Bears, som til med også har hjemmebanefordelen. Et odds, jeg dog er helt sikker på, det er, at der bliver scoret over 40,5 point til odds 1,86. Så det odds eller Chicago på hjemmebane, det er budet herfra. Tak for det. Husk, der er flere analyser og spilforslag fra Jesper Elming her på Unibets side, unibet.dk.